Hej alle sammen. Hej YouTube. Og vi har en ny med, han hedder Lukas. Han er fra et banan. Og der er is. William prøver William, du ved godt, du laver det forkert. Nej. Det var for, at vi kunne komme ned igen. Ja, vi har brug for at give vand. Du kan jo bare bruge din spand lave, og så kan du tage det ud af lavet. Bla bla bla. Hey, kan vi slå hinanden? Hey. Jeg vil op igen. Hey, William. Hvad? Prøv at slå mig. Om hvad? Bare slå mig. Vi kan ikke slå hinanden. Så vil jeg bare slå dig ud over. men Det kan du ikke. Skal jeg sige hvorfor? Hvorfor? Hvor er du henne? Jeg var oppe på træet. Er der nogen, der har en blok? Hvordan kom du derop? Fly. Bare rolig, jeg har Nodus. Jeg... Hey bror, god high jump. Ja. Har du Nodus? Ja. Giv mig high jump. Hey, hvem slår mig? Det er fordi du bruger hopper og så falder ned igen. Jeg kan ikke tåle at hoppe og falde ned. Jeg må få. Så skal jeg tage en no-fall på. Øjeblik. Jeg skal lige... hej. Hey, må man gerne fly på den her server? Ja. Hey, William. Hvad? Kig på mig. Hey, Lukas. Ja. Kig på mig. Er du klar? Ja. Vi ses her. Hvor teleportede du derhen? Vi ses. Hvad? Jeg hopper. Wow. Ej, hvad for noget... Hvad tog I på? High jump. Hvordan kan du hoppe så højt, når du har high jump på? Jeg har bare lige brugt noget til at gøre det. Hej. Se hvad det er. Jeg blev lige kigget, fordi jeg... Nej. Sådan der. Men det er ikke fly. Jeg er samlet lige der. Wow, lækker serveren. Nej. Hey, vi har brug for sand. Hvad er der hernede? Jeg skal lige have... Nej, ikke det sand. Hey, hvad laver lavaen? Her. Nu kommer den lave ned. Jeg skal gå ind i det. Fordi jeg hele tiden bliver kigget. Det er ikke mange, der sagde lave til William. Lund, hvorfor kan jeg ikke droppe ting? Så. Auto. Wow, så det lækker. Det lækker så meget. Ja. Vi har brug for det. Ikke mere. Okay, jeg går ind på Williams søvn. Okay, jeg kommer til at lukke den. Nej, jeg har... Nej, så åbn den igen. Kender du nogle andre af sådan nogle her server? Ja, jeg er inde på Williams server.
Jeg har. Har du åbnet den? Ja, jeg har. Og så tager en dag. Så går vi efter sol. Og jeg skal spille Survivor. Jeg spiller allerede Survivor. Kom ind på serveren. Er I gang, William? Jeg har Alfred derinde på min bror. Er I Alfred? Ja. Det er en sagt. Nej, det er Guy. Filmer vi stadigvæk? Filmer du stadigvæk, Nio? Ja, jeg filmer stadigvæk. Ja, jeg filmer stadigvæk. Vi har ikke talt med YouTube lige her for tiden. Ikke vores skyld. Det er jeres skyld. Nej. Oh my god. Hvor er de onde? Okay, vent lige, jeg skal lige gøre noget. Gud, ond som en tyv. Og du er ond som en røv. Gud, ond som en ged. Du er ond som en dildo. Gud, ond som min bedstemor. Som jeg ikke kender. Jeg kender faktisk ikke min bedstemor. Døb. Hvad gør det der døbe i? Karl, han må ikke være inde. Vi spiller survival. Skrid med ham. Han må ikke være herinde. Jeg skrev Gud. Hey, hvordan går det, Giger? Hvad? Hvordan går rundt med en mus? Jeg kan ude inde. Ja, men hvordan går det, Giger? Kan hvad? Giv hovedet går hele vejen rundt. Gud går mok. Hvorfor har Gio på ham? Så er det færdigt. Han er ikke gearet. Hallo, du er ikke lige oppe din Charles. Der er en, der skrev den til mig her på. Okay, så kom der med i samtalen. Ja, nu er han. Nu er han gearet. Hvad? Nu er han gearet.